alt sammen, og velkommen til den her video her. I dag, der vil jeg egentlig bare lige tale lidt om, hvad der egentlig er sket på min kanal her på det seneste. Det er ikke så godt, det der er sket. Jeg har været lidt umotiveret med YouTube her på det seneste. Og jeg har haft rigtig meget at redigere, fordi at alle mine venner, der er mange af mine venner, der har fået sådan en YouTube-kanal, og så spørger de mig hele tiden, kan du lige redigere den her video? Kan du lige redigere den her video? Og jeg vil meget gerne redigere videoer for dem, men det kan også godt påvirke lidt her på kanalen. Så det vil jeg også sige, det er nok også en af grundene til, at jeg ikke har uploadet så meget her. Og en anden grund, det er også, at jeg har brugt rigtig lang tid på de her videoer, som jeg har lagt op her på det seneste, de her Gran Canaria-vlogge, som jeg har lagt op. Så ja, jeg vil egentlig bare lige sige undskyld for, at jeg ikke har uploadet, og så vil jeg også gerne sige, at der skal nok komme mange flere videoer. Jeg tænker, lige i den her uge, og sikkert også næste uge, der vil jeg nok lige køre all in på YouTube, og filme en masse YouTube-videoer, og ja, få lagt dem ud på YouTube, tænker jeg. Så ja, det er i hvert fald, hvad jeg tænker. Så håber jeg ikke, at den plan bliver skiftet. Så ja, det var egentlig bare lige det for i dag. Ellers vil jeg bare gerne lige sige tak, fordi du så med. Og ja, så ses vi ellers bare i min næste video.